Det er en meget stor fornøjelse for mig på vegne af Institut for Kulturvidenskaber at byde velkommen til professor Peter Simonsens tiltrædelsesforelæsning. Det er en meget, meget festlig dag for en institution som vores, en videnskabelig institution, når vi får en ny professor. Peters professorat det dækker området europæisk litteratur, og hans særlige specialer er jo engelsk litteratur, men også med udblik til dansk litteratur. Og det sidste har han netop demonstreret med sin udgivelse Livslange Liv, plejehjemsromaner og pensionsfortællinger fra velfærdsstaten. Og der er en særlig opgave forbundet med det her professorat, nemlig den at bidrage til nyt tværvidenskabeligt forskningssamarbejde. Og Peter han har allerede gang i det hele, hvilket allerede jo antydes også i titlen på hans forelæsning, Ældre litteratur og senil modernitet. Og det er jo sådan et elegant ordspil af dem, som vi ved, at Peter mestrer. Hans forelæsning, som vi skal lytte til nu, den kommer til at vare en time. Og hvis han skulle finde på at tale længere end det, så skal jeg nok være klar til at stoppe ham og minde ham om, at det her det er den første dag i et langt arbejdsliv som professor, hvor han nok skal få lejlighed til at tale rigtig længe. Og efter hans forelæsning, så er der korte kommentarer og spørgsmål, det indbyder jeg til. Og derefter så indbyder Institut for Kulturvidenskaber til en reception, der holdes i mødelokale Comenius. Og de, der ikke er stedskendte her, kan blot følge efter mig. Så skal jeg nok vise den rette vej til lokalet. Hermed så er ikke alene professoratet, men også ordet Peters. Velkommen til min tiltrædelsesforelæsning som professor i europæisk litteratur efter 1700 med særlig henblik på det engelsksproglige område. Tak til Institut for Kulturvidenskaber for at have inviteret, og tak til jer alle sammen for at være dukket op. Familie, venner, kolleger, det er jo ganske overvældende. Jeg har valgt titlen Ældre litteratur og senil modernitet og skal bede jer som sagt om en times tid mindst til at uddybe, til at give eksempler og vise nogle billeder. Jeg begynder med nogle linjer fra den engelske romantiske digter William Wordsworths selvbiografiske værk The Prelude. Linjerne er skrevet i 1799, da Wordsworth var knap 30 år gammel. Han husker tilbage med fryd på barndommens frie leg i naturen og spørger, om der findes nogen, der som voksen ikke vil ønske at kunne holde det, han kalder barnets eagerness of infantine desire i live. Med det mener han, tror jeg, barnets særligt ivrige, førsproglige, umedierede og naturlige begær, som den nu voksne digter følte var ved at forsvinde i lyset af forpligtelser og sandheder, barnet er forskånet for. Som moderne selvbiografi så udtrykker digtet et ønske om gennem den personlige erindring at koble det barn, som Wordsworth var, og den velsignede opvækst, han fik i morens øjne og i naturens favn, med den identitet, som særligt udvalgt digter, han siden oplevede, han fik som en slags kompensation for tabet af barndommens måde at være i verden på, men som han jo ikke nødvendigvis vidste, han var født til eller kunne forvente at opnå. Det er dog ikke uden en vis bekymring for, om det overhovedet kan lade sig gøre, for som Wordsworth reflekterer, so wide appears the vacancy between me and those days which yet have such self-presence in my heart, that sometimes when I think of them I seem two consciousnesses, conscious of myself and of some other being. The Prelude fylder godt 9.000 linjer og er stort set Wordsworths forsøg på at modvirke den her opsplitning af sig selv i to bevidstheter i kraft af det, han kalder spots of time. Det er nogle særlig intense erindringsglimt, hvor i han knytter tætte forbindelser mellem den, han er nu, og den, han mener at huske, at han var på forskellige stadier af den personlige udvikling. Arbejdet med at skabe sammenhæng i tilværelsen forløses i arbejdet med at frembringe digtet, hvor i barndommen genopfindes identiteten, besejles, og Wordsworth finder og skaber sig selv som digter i besiddelse af den fantasi, der sætter ham i stand til at skrive digtet. Harold Bloom, som skulle nævnes, siger flere steder, at Wordsworth hermed opfinder den moderne digtning på engelsk, som er en digtning om det indre jegs udvikling over tid. Jo ældre Wordsworth blev, jo længere væk kom han fra kilden til sin digtning, og jo mere han skrev om den, jo mere frygtede han, at han ville løbe tør for materiale. Her er han 5 år ældre i samme digt. O mystery of man, from what a depth proceed thy honors. I am lost, but see in simple childhood something of the base on which thy greatness stands. But this I feel,
that from thyself it comes that thou must give, else never canst receive. The days gone by come back upon me from the dawn almost of life. The hiding places of my power seem open, I approach, and then they close. I see by glimpses now, when age comes on, may scarcely see at all. Som 34-årig. For en, der føler, at hans ære og storhed, det som udmærker ham som menneske og som digter, beror på evnen til at se tilbage til den tidligste barndom, og der ved egen kraft finde styrken til at bygge sig selv op med. At han med andre ord ikke finder den, eller bliver givet den ved at kigge ud mod verden, mod historien, mod andre mennesker, mod andre fællesskaber, eller for så vidt sågar hinsides. For den her person må alene tanken om selvfortabelsen i erindringens sammenbrud være den værst tænkelige. Selvom symptomer på senil demens er velbeskrevet allerede i klassiske kilder, skulle Wordsworth ikke være bange for demensen på den måde, vi er det i dag. Alzheimers sygdom blev først opdaget og navngivet af den tyske neurolog Alois Alzheimer i 1906, og det er først de seneste årtier, man er begyndt at blive opmærksom på den og frygte den som en livsrisiko, og ikke blot som en naturlig og uundgåelig del af aldringen, det at gå i barndom eller kalkete, eller hvad man nu har forstået, det at blive meget gammel. Siden 1980'erne er man begyndt at tale om en Alzheimer-epidemi, og medier og den biomedicinske industri pisker til tider hysterisk stemning op med mareridtsagtige prognoser. Demens er betegnelsen på den tilstand, man kommer i, når de mentale færdigheder bliver svækket af sygdom. Den hyppigste årsag til demens er Alzheimers sygdom, som mindst halvdelen af alle demente lider af. Men der er mere end 200 forskellige sygdomme, som kan udløse eller medføre demensen, fordi de svækker hjernen. Vi ved ikke, hvad der forårsager Alzheimers demens, og vi ved ikke, hvad vi skal gøre ved det i forhold til en kur. Man ved, at alder er den væsentligste risikofaktor for at udvikle Alzheimers, men der er ingen nødvendig relation mellem de to. Det vil sige, at der kommer sandsynligvis til at være rigtig mange med Alzheimer-demens i kommende generationer i takt med befolkningernes aldring. I Danmark taler man om en fordobling frem mod 2040, og det bliver dyrt. På verdensplan siger man, at udgifterne svarer til verdens 18. største økonomi, $600 milliarder. Det er ikke mig, der har lavet de her grafer, jeg har plukket dem. Hvis der i Danmark er ca. 85.000 ældre med demens, kan de samlede årlige direkte omkostninger, altså de offentlige udgifter, anslås til i omegnen af 9,5 milliarder kroner. Hvis de indirekte omkostninger, det vil sige belastning på pårørende på civilsamfund, lægges til, så når den samlede årlige udgift op på 16 milliarder kroner. Jeg citerer fra Videnscenter for Demens. Man ved også, at man nok ikke kan se på udviklingen de sidste årtier, og så bare sige, at jo længere vi alle sammen lever, jo større risiko for Alzheimer-demens. Det er en frygt, som ligger og lurer særligt i den vestlige del af verden, hvor det eftertragtede lange liv med den tredje alders udfoldelsesmuligheder og fortsatte selvrealisering efterstræbes med en uro grænsende til angst for, at sygdommen skulle komme i vejen og udslette det selv, som man skal realisere. Men ifølge det Nationale Videnscenter for Demens under Rigshospitalet er der, og her citerer jeg, de senere år kommet europæiske undersøgelser, der tyder på, at tilvæksten af personer med demens er stagneret, hvilket måske hænger sammen med, at ældrebefolkningen nu om dagen generelt har bedre helbred og højere uddannelsesniveau end tidligere. Så når vi laver det her, så taler vi om fremtiden, som vi ingenting ved og noget som helst om. Så bare rolig. Det kan være, at det hele vender. Alzheimer demens kan først med sikkerhed diagnosticeres ved obduktion, hvor man kan se nogle af de forandringer, der sker i hjernen. Skadelig ophobning af et proteinstof både mellem hjernecellerne og inde i selve hjernecellerne, som gør, at de holder op med at fungere. Efterhånden som sygdommen udvikler sig, kan der ske ændringer i følelsesliv, temperament og personlighed. Udadvendte, aktive og sociale mennesker kan blive irritable, passive og indesluttede, og humøret kan svinge. Der kan opstå problemer med tidsopfattelse og døgnrytme, så der vendes om på dag og nat. Sygdomsforløbet har en gennemsnitlig varighed på 8-10 år fra diagnosetidspunktet. Alzheimer-demens er i mange sammenhænge vores tids mest frygtede sygdom. Det er cancer for det 21. århundrede. Mens to personer aldrig er ens i den måde, demensen kommer til udtryk i dem på, så er der et karakteristisk symptom. Det fremadskridende, irreversible tab af hukommelsen. Udslettelsen af vores erindringer, og dermed føler vi instinktivt udslettelsen af os selv,
af vores person. Det, som Wordsworth frygtede, tabet af meningsfuld relation mellem den, han var og den, han er i stigende grad blevet forventeligt for os i dag, for så vidt vi bebor det, som jeg vil kalde senilmoderniteten. Senilmoderniteten er både en forlængelse af og en kritik af det, som sociologer og samfundsforskere taler om som senmoderniteten. En epoke, hvor traditionelle fællesskaber og faste identiteter forsvinder, hvor individualiseringen er radikal, hvor vi skaber os selv gennem hverdagsfortællinger i forskellige medier og forbrugs- og livsstilspraksiser. Så senilmodernitets-tesen er tænkt som kritik af nogle af de sådan mere optimistiske forestillinger, man kan fornemme hos sådan nogle som Anthony Giddens og Ulrik Bech om, at vi alle sammen frit skaber og genskaber vores identiteter gennem livsfortællinger som entreprenant udtryk for praksis af personlig udvikling og emancipation i det flydende senmoderne. For hvad med de, som ikke kan eller ikke vil det her, på grund af diverse funktionsnedsættelser eller depressive tilstande, ikke mindst udløst af sådan en slags selvskabelsestvang i det senmoderne? Senilmodernitets-tesen er også tænkt i forlængelse af senmodernitetens opløsningserfaring i forhold til den personlige identitet og grænserne for selvet i den forstand, at den kritiske gerontologi, anført af Alzheimer-forskere som Stephen Post og Tom Kitwood i 1990'erne, begyndte at fremføre, at Alzheimer-demente er personer, individer, kort sagt mennesker. Tom Kitwood siger i hovedværket En revurdering af demens, personen kommer i første række fra 1997, at Alzheimer-ofre, demente, ældre, åndssvækkede, disse og lignende beskrivelser nedvurderer personen og gør et unikt og følsomt menneske til et tilfælde af en eller anden kategori, man har opstillet ud for bekvemmeligheds- eller kontrolhensyn. Tiden er inde til at anerkende mænd og kvinder med demens i deres fulde menneskelighed. Vores referenceramme bør ikke længere være person med demens, men person med demens. En anden aldringsforsker, der hedder Anne Davis Basting, som arbejder med understøttet kollektiv historiefortælling af Alzheimer-patienter, ud fra en idé om relationel identitet hos personer, man inden for paradigmet her helst kalder kognitivt funktionsnedsatte for at imødekomme stigmatisering, social eksklusion og social død, når man har stillet Alzheimer-diagnosen. Så opfører folk sig anderledes omkring en. I nogle radikale tilfælde er det blevet foreslået, at Alzheimer-patienter udvikler en ny og anderledes kropsligt funderet subjektivitet og måde at være i verden på. Så det er rimelig radikal selvudvikling. For så vidt vi i stigende grad skal forestille os selv og vores nærmeste i lyset af Alzheimer som et langt fra usandsynligt sidste livskapitel, tænker jeg, at det kunne være en overvejelse værd, hvis vi kan rumme det og kvalificere nogle af vores mere standhaftige idealer om personlig autonomi og selvidentitet, sådan som de for eksempel med stor kulturel styrke kommer til udtryk hos Wordsworth og stadig udgør vores samfunds kerneværdier. Måske man kan komme til en forståelse af Alzheimers, der ikke ser sygdommen som noget, der berøver ens menneskelighed og dermed retten til livet. På den måde, den kendte britiske moralfilosof Mary Warnock i 2008 blev citeret for at sige, at Alzheimer-patienter havde en pligt til at dø, så de ikke skulle lægge deres familie eller velfærdssamfundet til byrde. Enhver, som har set Michael Hanekes film Amour, kan nok sætte sig i mandens og måske konens sted, samtidig med, at jeg i hvert fald blev fuldstændig så gispende og chokerende over hans medlidenhedsdrab. Det lyder bedre end mord på den højt elskede demente kone, som han har lovet ikke at sende på institution. Men jeg vil også være bange for alt for hurtige automatismer mellem en Alzheimer-diagnose og så pligtskyldig klinisk selvmord i en virkelighed, hvor det er lidt diffust, hvornår man får hvilken diagnose af hvilken læge. Mary Warnock siger også, at vi skal være mere præcise i diagnosen og vide mere om man kan regne med, hvad en dement selv siger i forhold til at måtte ønske at dø. Det kunne være, at man fortrød. Og det er jo mildt sagt lidt et pres at lægge på personer uden ret meget talekraft tilbage. Og det gråtoner tilværelsen for de af os, som ikke er blevet diagnosticeret endnu. Demens i sine forskellige former er emne i en lang række eksempler på det, jeg er begyndt at kalde for ældrelitteraturen. Med ældrelitteratur, og bare roligt, jeg skal ikke tale om min bog i dag, men den skulle med. Med ældrelitteratur mener jeg litteratur, der fortæller om, hvordan en gammel person skal finde ud af at overleve med en krop og et sind, der ikke længere er ungt eller yngre. Personen skal overleve og gerne leve livslangt i en verden med en anderledes horisont, anderledes erfaringer, sociale roller og relationer, eksistentielle håb og bekymringer, end dem vi
i et vist helikopterperspektiv ofte finder i den moderne vestlige litteratur, som er ungdommens dannelses- og uddannelseslitteratur. Tænk på Hamlet, Robinson Crusoe, Werther, Lykke-Per. Snarere end dannelsesromaner og udviklingsfortællinger, hvor hovedpersonen for første gang skal finde sig selv og sine sociale roller og samfundsmæssige funktioner med fremtiden som horisont, taler jeg om afviklingsromaner og fuldendelsesfortællinger, hvor hovedpersonen skal finde ud af, at han eller hun er blevet en anden end den han eller hun troede, han eller hun var, og samtidig har fået og fortsat selv skal skabe nye roller og funktioner i livets sidste fase, der leves, sanses og erfares med livets snarlige afvikling som horisont. Ældre litteraturen er ikke skrevet specielt af eller til gamle eller ældre mennesker. Den er ikke som børnelitteraturen bestemt af en særlig målgruppe eller pædagogisk målsætning. Ældre litteraturen skrives af alle, og den er for alle. Ældre litteraturen tilbyder det, som den meste gode litteratur, herunder børnelitteratur, tilbyder. Indlevelse kombineret med kritisk refleksion over indlevelsen, så vi både fortrylles og forundres over den magi, vi føler og oplever, når vi tager bolig i en kunstners fiktion, og samtidig er kritisk selvbevidste om, at det er det, vi gør, og dermed lærer og erkender noget nyt om os selv og andre. Vi føler os selv som en anden, men vi ved godt, at vi ikke er det. Ældre litteraturen er eksempel på litteratur i brug. Den er en anvendelsesorienteret litteratur. Men det mener jeg ikke, hvad Helge Sander gerne vil have, jeg mener. Men jeg mener, at den er en selvhjælpslitteratur med terapeutisk sigte eller en didaktisk litteratur, der netop mener at kunne diktere sin funktion og kontrollere sine intentioner. Jeg mener, at den er en litteratur, som kan spille en væsentlig rolle i forhold til at rammesætte nogle vigtige diskussioner. For eksempel om, hvordan vi som individer og som fællesskaber kan indrette os mere hensigtsmæssigt i en kommende virkelighed, hvor flere er ældre, og hvor det at være ældre er noget ganske andet end det, vi går rundt og tror, det måtte være. Hvor alderdommen indebærer et enormt spænd, lige fra den dybeste demens til forbløffende aktivitet og selvrealisering. Hvor nogle 100-årige i den ene ende af spektrummet fremstilles som en ting, som et objekt. På den måde svigerdatteren Lilian gør i Kirsten Thorups roman Ingenmandsland fra 2003. Ved synet af den nybarberede og nyklippede svigerfar på plejehjemmet juleaften, så udbryder svigerdatteren: så pænt de holder dig. I den anden ende af spektrummet så fremstilles en 100-årig som suverænt handlende hopla gammelt subjekt på flugt fra plejehjemmet, på 100-års fødselsdagen, på vej på nye eventyr i Jonas Jonassons Giselit-roman fra 2010, den 100-årige, der kravlede ud af vinduet og forsvandt. Der er langt imellem de to positioner, men inden for dem der folder ældre litteraturen sig ud. Demens, særligt Alzheimers, er som sagt et stort tema i samtidslitteraturen, både i og uden for Europa. I Danmark har der her i sommer været opført ny dramatik om emnet. Teaterstykket Jeg hedder Bente, skrevet af Rikke Vølker, er en komedie, der handler om en kvinde, som får konstateret Alzheimers. Stor succes. Jeg kører den rigtige vej. Den ukendte engelske digter Valerie Lawes' Alzheimer-digt The Incredible Shrinking Brain 1-7 fra 2011 fanger udviklingen i en enkelt bevidsthed. Digtet starter med, og det er ikke meningen, I skal kunne læse det nødvendigvis. Digtet starter med, at en gammel mor stolt viser sit voksne barn sit soveværelse, som om barnet aldrig har set det før, altså i barndomshjemmet. I en urovækkende, men typisk omvending af forældre-barn-rollen, hvorefter den samme tekst på side efter side udviskes, hvor vi ser både nedbrydningen og bevarelsen af bevidstheden. Mens vi kan glædes ved, at ordet joy står nederst på højre side, der hvor vi slutter læsningen, og hvor vi forventer, at døden indtræffer, så skal vi jo ikke være overrasket over, at sidste side står der gone. Det kan I så ikke. Det ville have været fint med lidt større, men der står gone. Det står der også oppe i den første fuldendte tekst, ikke? Henning Mankells Wallander-krimier i Sverige har demens som tema i det sidste bind, Den urolige mand fra 2009, ender med Kurt Wallanders demens, som en gentagelse af Wallanders fars demens fra de første bind. Selv i den sikre og trygge svenske velfærdsstat bliver man ramt af Alzheimers. I østrigske Elfriede Jelineks drama Vinterrejse fra 2011 kommer vi langt ind i Alzheimerens forvitrede og fortvivlede sind hos en far, der føler sig svigtet af konen og datteren.
Ian McEwans store britiske postmodernistiske romanmesterværk Atonement fra 2001 har en upålidelig fortæller med vaskulær demens, Bryony Tallis, der til sidst i romanen afslører, at hun har snydt os. Men vi kan overveje, om det snarere er demensen, der taler for hende. Merete Pryds Helle lever sig dybt ind i sygdommen i den korte fortælling Peter, kunne jeg ikke stå for, fra samlingen 10 fingre fra eller til, som hun fint genre bestemmer som frasagn. Der fortælles i tredje person, men inden fra patientens verden. Hendes erindringer, det er den dementes synsvinkel, vi følger her. Hendes erindringer blæver foran hende som en massiv blok, og når hun skal trænge ind i dem, er hendes eneste redskab et skår fra en gammel kaffekande, hun lige har tabt på gulvet. De siger det, fordi hun er gammel. Hun forstår ikke, hvad det betyder. Senil demens råber lægerne, når de besøger sengen, og nikker og spørger, hvad hun hedder, og ser ud, som om de ikke tror på hende. Mit navn er Peter, svarer hun, og lægerne ryster på hovedet og trækker sig baglæns ud på gangen. Skåret fra kaffekanden, det er 50 år gammelt, og Peter er både et fantasifoster, skabt i teksten, et, tror jeg faktisk, oldebarn, som har besøgt hende og siddet på sengen, og antageligvis også det barn, som hovedpersonen mistede i fødslen, og som vi går direkte over fra den her indledning, går vi over til sådan en fødselsscene, hvor hun føder et dødfødt barn. Og Peter, det er hovedpersonens selv. Det er hende, for så vidt hun både er sig selv og er blevet en anden end sig selv, og dermed har udviklet en ny relationel subjektivitet, som hverken lægerne eller sygeplejerskerne i historien anerkender. For så vidt den demente ikke længere er sig selv, ikke længere er et selv, som vi troede det var og er demensen en grænsefigur i ældrelitteraturen, måske i litteraturen i den moderne forstand, Harold Bloom ser Wordsworth indvarsle. Demensfortællinger er på forskellige vis udforskninger af den samme foruroligende og fascinerende grundfigur. Den demente er både sig selv og en anden på samme tid, sandsynligvis uden selv at vide det. Hvordan er det for den syge og for dem, der står ved siden af, når man ikke længere genkender sig selv eller ens allernærmeste? Litteraturen udforsker mulige, mere nuancerede svar på det, end den fortielse eller den panikangst, som er de spontant hyppige, men ikke særlig konstruktive reaktionsformationer i vores kultur, hverken for den syge eller for de pårørende eller for alle os andre. Så demens er et påtrængende tema i alle genrer og stilarter, ikke kun fordi sygdommen er under fremmarch med så store konsekvenser for den syge, for familien og de pårørende, for samfundet, for hele den moderne vestlige kulturs oplysningstraditions forestilling om, hvad mennesket er for en størrelse. Demens trænger sig også på, fordi den er så særlig frygtelig for den litterære fantasis vedkommende. Jeg mener, hvad kan en sprogkunstner frygte mere end at miste sproget? Og demens er en enorm æstetisk udfordring for enhver ordkunst, såvel gængse fortællende realismer som mere eksperimenterende avantgardismer. Det gør den interessant for den litterære kritik og for den litterære fantasi i sammenligning med alle mulige andre sygdomme. Jeg vil her i anden halvdel af min forelæsning opholde mig ved den vigtigste britiske demensdigter i efterkrigslitteraturen, Tony Harrison. Det er ikke fordi demens er hans vigtigste tema, eller optræder i særlig mange af hans digte. Men den måde Alzheimer-demensen udfordrer hans æstetik på, og den måde hans æstetik udfordrer Alzheimers på, udgør originale bidrag både til forståelsen af litteraturens væsen, funktion og fornyelse i mediesamfundet, og til et nyt syn på Alzheimer-demente, som er værd at beskæftige sig med. På begge områder er Harrison tidligt ude i starten af 1990'erne, uden at han har fået ordentlig anerkendelse for det. Tony Harrison blev født i Leeds i 1937 og er en af britisk litteraturs væsentligste digtere i de sidste 30-40 år. Det er ham her. Han er stadigvæk aktiv og aktivistisk. Hans digtning giver stemme til stemmeløse og oversete personer og grupper i de moderne samfund. Han debuterede i 1964 og brød igennem i 1970, og han er særlig kendt for det lange State of the Nation-digt The fra 1985. Ikke mindst for en tv-udgave af det fra 1987, hvor han læser op i en pop, samtidig med, at der klippes forskelligt dokumentaristisk billedmateriale sammen, og dele af digtet bliver dramatiseret med Harrisons oplæsning som voice-over.
Det affødte en mediestorm, særligt fra konservativ side, i det Harrison brugte en del four-letter words, og vi skal ikke citere det i dag, og viste et uforglemmeligt billede af Margaret Thatcher, der viser det omvendte V-tegn, eller V-sign. Nok ikke med vilje, men hun blev fanget af kameraet, og så får hun lov til at hænge der for evig tid. Det er taget fra Tony Harrisons V. Hun giver det omvendte V-tegn lige efter vi i filmen har set Churchill give det rigtige V for Victory. Efter den her succes med filmdigtet V, fulgte en række af det, som Tony Harrison kalder film poems, filmdigte, film-digte, til at markere, at det både er film og digte og et filmdigt. Det vil sige, at han opfinder en særlig multimodal genre, som er typisk for den måde, lyrikken og litteraturen mere bredt har forandret sig i de sidste årtier i tæt dialog med nye medier. I genren integreres ord, billeder og lyd, og den er et eksempel på, hvor meget man taber, hvis man forsøger at holde litteraturen indespærret i Gutenberg-parentesens bogmedie, fastfrosset på siden snarere end levende på skærmen. Harrison har 2 værker om demens, hvoraf det andet og vigtigste er et filmdigt. Det første, som vi lige skal tale om først, det første, The Mother of the Muses fra 1989, handler om hans svigerfars Alzheimers sygdom. Demensen fremstilles som absolut negation af liv og håb, der paradoksalt giver værdi og håb for den overlevende, for digteren. Digteren besøger svigerfaren på plejehjemmet, hvor der sidder 8 andre beboere, og han tænker, efter en lang beskrivelse af de her Alzheimer-patienter, if we are what we remember, what are they who don't have memories as we have ours, who when evening falls have no recall of day, or who those people were who brought them flowers. Der er ikke noget spørgsmålstegn. Der forventes ikke noget svar. Dels siger Harrison, at de ikke er. At de ikke eksisterer som personer. Og dels anerkendes det vel, at det ved vi ikke noget om. At det er håbløst at håbe på svar fra demensens fremmede verden. I det her digt er der kun fortvivlelse over Alzheimers sygdommens ravage. Sygdommen sidestilles i sin rædselsfuldhed med bombardementet af Dresden under 2. verdenskrig. Harrison ser sig selv som overlevende forpligtet på at aflægge vidnesbyrd, men også på at leve videre med erindringen om disse former for udslettelse, som det modernes memento mori. I sit vigtigste værk om Alzheimer-demens, filmdigtet Black Daisies for the Bride, som er udkommet som bog, en lille tynd pamflet, som vi skal folde ud fra om lidt. Black Daisies for the Bride fra 1993, der bearbejder Harrison, tror jeg, den her trøstesløse, men i kulturen typiske fortælling om Alzheimers som en slags personlighedens holocaust, hvor patienten ses som et kadaver og ses fra den pårørende situation eller position alene. I Black Daisies for the Bride våger han sig ind bag den demente overflade, ind i den forvidrede bevidsthed. Black Daisies for the Bride foregår på en lukket Alzheimer-afdeling på det viktorianske asyl High Roads Hospital, der blev bygget i 1888 uden for Leeds, og som nu er omdannet til luksuslejligheder. Det er et kæmpe kompleks. Værket er et enestående æstetisk vidnesbyrd om, hvordan det må føles og lide under sygdommen, såvel for de ramte som for plejerne. Black Daisies for the Bride blev vist på BBC i 1993. Det var en time. I kan se det hele på YouTube, hvor litteraturen trives og fornyes. Jeg spiller de første 7 minutter her, hvis alt vil. Nu har den stået og summet længe. Okay. Så de første 7 minutter.
bundle of used when June. I said, I'll come and buy another two. He said, everything is right. I said, oh, that's good. Yes, it would be better. It's nicer when they come in and not worrying all the day. Ooh, flipping neck at the time. Ooh, like, get straightened down. And then, look, legs have to come down a bit and oh, get downstairs and then bloody steps. In the ambulance, take it over the plane at 10. Come along down, darling doggy. Then you'll get it go. All the all together, all the
2 weeks ago. Ladies, ladies. Thinking of where they've all been makes Alzheimer's horrible, obscene. Thinking what they've all been makes Alzheimer's horrible, obscene. What they've all been makes Alzheimer's horrible, obscene. Der rimer, der er rytme. Det er litteratur. Værket her er svært at kategorisere. Det vandt 2 priser, da det udkom. En for bedste dokumentar og en for bedste drama. Det er lidt af hvert, blandt andet med krydsklip mellem iscenesat skuespil og redigeret virkelighed. Hun er skuespiller. Det er de andre ikke. Lyd for optagelsen, blandt andet den genkommende, ulidelige lyd af elbilen, der kører affald ind på hospitalet, og som foregriber det, Harrison i manuskriptet kalder The Blizzard of Forgetfulness, glemselens snestorm. Den larm kontrasteres en kompleks underlægningsmusik og brug af en række melodiske ledmotiver. Det vil stå klart for, når I ser det her senere i aften, efter ved at anbefale en stærk vin. Spontane udfald af patienterne, der råber og skriger, kontrasterer skuespillernes metriske tale, iblandet pludselig operettesang direkte ind i kameraet. Kommer. Vi skal ikke se det i dag, vi har ikke tid til at se det hele. Og kameraet dvæler ved på samme tid symbolladede og virkelighedstunge, konkrete objekter. Uret for tiden, der går. Fødderne, der bevæger sig uden at komme nogen vegne. Spejlet, overvågningsspejlet, der erindrer os om, at vi ser en gengivelse og ikke virkeligheden, og signalerer overvågning på en total institution. Døren, der er mange låste døre. Døren, der er låst, og som patienterne ikke kan koden til, men sådan famler ved. Tony Harrison trækker på alt, hvad han har til rådighed af æstetiske virkemidler for at prøve at finde passende udtryk for sit udfordrende emne, Alzheimers, og prøve at undersøge, hvad der gemmer sig bag og i den demente vrøvlen, skrigen og gestikuleren, som værket blotlægger. Det allermest foruroligende og fascinerende ved det her værk, det er, at det bruger rigtige patienter på en rigtig lukket total institution som kunstnerisk æstetisk materiale. Ikke bare patienter, men patienter, der ikke ved, hvad de er med i, og hvis værdighed er på spil. Jeg er glad for, at der ikke er nogen, der er gået, der har spillet det, men så tak for det. Patienterne ved ikke, hvad de er med i, og som sagt, deres værdighed er på spil. Deres værdighed bibeholdes, for så vidt Harrison lykkes med sit kunstneriske ærne, som er med det her værk at vise, at der på trods af det enorme brud på tilværelsen, som er Alzheimers sygdommen, findes kontinuiteter mellem de dementes virkelighed og digterens virkelighed, mellem de syge kroppe, sitrende og tilsyneladende ukontrollerbare bevægelser og filmdigtets kunstnerisk kontrollerede jambiske pentameterrytme. I manuskriptet skriver Harrison, at vi i starten af værket ser 5 beboere, der taler direkte til os som nyhedsoplæsere eller historiefortællere, men i deres egen slags fremadskridende, disintegrerende engelsk. Det første ansigt, vi ser eller så, er operasangeren Maria Tobin, født 1912. Først hører vi hende synge i Madame Butterfly i en optagelse fra 1950, som så fader over i det sidste, der er tilbage af hendes sangstemme, den skingre tone af, som hun går og synger gennem hele værket. De vers, hun synger i 1950, lyder Love me a little, or just a very little, as you would love a baby, 'tis all I ask for. Det fremgår ikke frygteligt tydeligt af optagelsen, og slet ikke første gang, man ser den. De kan stå som motto for digtet, hvor der bedes om omsorgsfuld kærlighed i forhold til beboerne, men på problematisk vis i det versene i den nye kontekst sætter en relation mellem beboerne og børn. As you would love a baby. For at vise ikke blot distancen fra, men også kontinuiteten mellem den velartikulerede unge operasanger og den 80 år gamle Alzheimer-patient, oplever vi jo Maria Tobin lave et lille digt, det allerførste vi ser i filmen. Et vrøvlevers, som viser, at der er rim og rytme i den sorte snak. Som i mottoet åbnes der med en poetisk figur, påkaldelsen, apostrofen, hvilket skaber sammenhæng mellem dengang og nu. Vi kan se, vi ved ikke, hvor længe Tony Harrison har ventet på det her vidunderlige øjeblik, hvor Maria Tobin, hun siger, "Oh, murals, the babble of yous, beautiful Jews", osv. De optog den her film på afdelingen i 14 dage,
Og her ser vi blot nogle få sekunder, som så kommer til at stå for Maria Tobin. Hvis det var en dokumentarfilm, kunne det være lidt problematisk, men den digteriske pointe er, at der er poesi på tale. Vi kan høre det, og vi kan se det på siden i digtets trykte udgave, hvor Tony Harrison har knækket versen, eller knækket linjen, for at etablere et rim, et enderim. Der er også indrim, og to, og lidt øjerim på dobbeltordene her. Harrisons metode er at bruge det, han finder på den lukkede afdeling i sit filmdigt, sådan at de optagelser af virkeligheden indgår i værket på linje med de rimede vers, der senere kommer og siges og synges af skuespillere. I første omgang terapeuten, der afrunder det indledende klip, som vi så, med Thinking what they've all been makes Alzheimer's horrible obscene. Værket, som jeg forstår det, vil gøre op med den her idé om Alzheimer-demens som noget obskønt, eller noget obscene, noget man skal gemme bort og censurere og ikke bør betragte, eller kun betragte ud fra, hvad der er tabt, has been, og ikke ud fra, hvad der er tilbage. Fokus i værket er primært på de tre personer, som introduceres med navn i det klip, vi har set, Maria Tobin, Muriel Pryor og Kathleen Dickinson. Deres historie fortælles i brudstykker med fokus på deres bryllup som unge. I nogle genkommende scener ser vi deres bryllupsbillede, som fører til, at en ung skuespiller, som vi først har set i filmen som plejepersonale, derefter ses udklædt i en brudekjole og syngende en brudesang om det unge menneskes tilværelse, sådan som den tegner sig i fremtiden. Vi har 3 sådan nogle brudesange, som blev afsluttet med en 4. fællessang, hvor de 3 brude forsvinder ind i dødens forglemmelse, i det de ifølge værkets gennemgående figur bliver gift med Alzheimer-sygdommen. Og Alzheimer-sygdommen bærer en sort tusindfryd i knaphullet, og på vej ud fra institutionen ind i dødens rige, så går de så i et med institutionen, som vi ser der, hvor terapeuten går ind ad gangen på det gamle viktorianske asyl, er der nogle sorte tusindfryder som gulvmosaik i sådan en gennemgående figur igennem digtet. De 3 brudesange, som er digtets primære struktureringsmekanisme, indledes med, at terapeuten, som vi ser i klippet, synger sin sang. Terapeuten sang og så 3 brudesange og en fælles afslutning, som ikke er med i det klip, jeg viste. I hendes sang reflekterer terapeuten over den mislykkede terapisession med Muriel Allen, som indleder værket. Det er Muriel Allen. Terapeuten identificerer sig i sangen med Muriel Allen, der nemlig også var terapeut. A therapist like me, now beyond all forms of therapy. Hvilket jo ikke forekommer en særlig heldig indstilling til sit arbejde fra terapeuten, siger nogen beyond therapy. Det vil Tom Kitwood ikke have været særlig imponeret af. Og som det videre hedder, igen i terapeutens sang, If Alzheimer's doesn't spare a lifetime professional carer and destroys a mind of Muriel's kind and a therapist, no one's free. Udråbstegn. No one's free. Nej, ingen er fri for bekymring og ude af risikozonen. Og i bredere forstand, vores ikke-demente frihed er betinget af patienternes indespærring. Det vil sige, at vi er ikke frie, men forpligtet på dem, på at behandle dem med værdighed. Hvilket er svært. Terapeuten, der jo spilles af en skuespiller, optræder over for en ægte patient, som hun synger for, men ikke får nogen positiv reaktion fra, snarere det modsatte. Muriel Allen virker hunderad og prøver på at komme væk. Men bliver venligt, men bestemt hævet tilbage af skuespilleren. Hun virker ikke glad, og hun bliver hævet på plads. Måske bliver hun skræmt af den her ukendte skuespillerterapeut. Måske er hun bange for kameraet, som hendes blik også søger. Skuespillerterapeuten forlader opgivende Muriel Allen, hvorefter Muriel Allen bliver fysisk angrebet af en anden patient. Så den ægte mandlige sygeplejerske må træde til og redde tråden ud. Ladies. Muriel Allen er her givet en rolle, hun ikke selv har indvilliget i. Man har fået de rigtige etiske tilladelser til at optage, og alle familier har givet deres samtykke. Og her er vi så inde ved digtets nerve. Er det okay at lade kunsten på denne dobbelte måde både udføre overgreb og vise det? Kan man det? Naturligvis kan man det. Ellers ville jeg ikke have vist det for jer, hvis jeg mente omvendt. I det Harrison viser den på mange måder kiksede terapistation som en form for overgreb, efterfulgt af terapeutens identifikation med patienten og selvmedlidende tårer i bilen,
som følger lidt efter det klip, vi har set. Det er hendes øjne, hun sidder og græder og tænker på, hvor synd det er for de her personer, thinking of what they've all been, makes Alzheimer's seem horrible, obscene. I det, han viser tårerne, fremstiller han præcis, hvor svært det er at være menneske involveret i omgangen med Alzheimer-patienter, selv for professionelle. Der er ingen gensyn, ingen genkendelse fra patienten, der i stedet bliver skræmt af den gode intention, som rummer en identifikation og en skræmmende genkendelse af terapeutens, det vil sige vores allesammens egen potentielle subjektposition. Ved at gå fra det her frustrerede udgangspunkt Alzheimer som obskønitet, som var der Harrison endte i det tidligere digt The Mother of the Muses, og så gennem Black Daisies for the Bride kom til en gradvis humanisering af patienterne, etableres et andet perspektiv på sygdommen, hvor personen kommer før demensen. Det ser vi ske i forhold til Kathleen Dickinson, som i det indledende klip, der siger manuskriptet om hende, om det hun siger, at det minder om, hvad står der? She utters a stream of untranscribable consonants and vowels, apparently meaningless, but with much of the intention, rhythm and ghostly structure of communication. Det er Tony Harrisons fortolkning. Digteren insisterer på, at der er et menneske, som kommer til udtryk inde i stemmen, inde i den sorte snak, og end spøgelsesagtigt. Dickinson, når vi ser filmen, vimser rundt og ser ud til at støve af og gøre rent med hænderne over det hele. Og Harrison tillader sig at sige, at hun stadig er glad for at være i live og glad for at være sig selv. Det her det er der, hvor hendes brudesang slutter. Ikke? Vi har den unge skuespiller klædt ud i brudekostyme, der synger sangen om, hvor dejligt det er at være ung og blive gift. Slutter vi inde i den syge, den ældre patient. All I remember is 4 of the very most 5 words that still got some meaning, spending days on Whernside. Det er den lukkede afdeling. Cleaning, hun render og gør rent. Not much memory left soon, even less will survive with Alzheimer's shredding all remembered time. The blizzard's blowing, but goddammit, I'm glad. I'm still Kath and alive. I'm still Kath and alive. I'm still Kath and alive. Harrison aner selvfølgelig retligt ikke, hvad der gemmer sig derinde bag Kathleen Dickinsons rengøringsbevægelser og hendes mumlen. Det her det er et rent postulat, som han fik på nallerne for, da digtet først blev vist. Og dog, pludselig finder kameraet et tegn på livsglæde inde i Dickinson, som underbygger postulatet om fortsat selvidentitet. Hun er sig selv. I'm Kath, and I'm alive. Jeg er glad. Hospitalet får besøg af en professionel entertainer, mens optagelserne pågår, som har noget mere succes end den stakkels skuespillerterapeut. Her er Richard Muttonchops 3/4 inde i værket. Han findes i virkeligheden. Vi husker at sætte noget lyd på, fordi det er helt. Richard Muttonchops. For nogen tænker jeg, så vil det her udgøre et overgreb. Tænk at være fanget på den lukkede afdeling uden sprog, og så udsættes for det. Muttonchops, han synger og spiller Oh You Beautiful Doll fra Damernes Barndom 1911, og de fleste, hvis man ser hele klippet, det er langt.
Han spiller den samme sang på banjoen og går rundt. De fleste på afdelingen virker apatisk ligeglade, men enkelte synger med og danser til banjoen. Særligt Kathleen Dickinson bliver i et magisk øjeblik personligt gjort, i det hun spejler sig i musikken og sangen. Hun danser og gestikulerer, og som der står i Tony Harrisons manuskript, "It is as if she is moving to the rhythm of and reclaiming the song of the bride her young self sang in the corridor. It seems that she is glad she is still Kath and alive." Seems, men... Hendes subjektivitet må tænkes som funderet i kroppen og som relationel i forhold til Mutton Chops' musik og sang. Hun skaber sig selv i øjeblikket i en udveksling. Ikke som i Wordsworths nomadiske subjektivitet, hvor en selv gennem bevidsthedens styrke er ansvarlig for jeg-skabelsen indenfra. Hvad der sker inde i Dickinson, hvem hun er i det øjeblik, det aner vi ikke. Men der sker noget. Hun er en person. Nok ikke den samme, som hun var som ung brud, men heller ikke den grøntsag, eller stueplante, eller zombie, eller det kadaver, som vores typiske kulturelle forestillingsverden fyldes med, når det er frygten og den statistiske panik, no one's free, der skaber billeder af Alzheimer dement som noget obskønt. Vi skal ikke tro, at patienten pludselig bliver sig selv, som hun var, og vi skal ikke efterstræbe de her øjeblikke og frustreres, hvis de udbliver. Men de er der. Man skal ikke tro, at Harrison romantiserer og idylliserer. Digtet klinger ud med, at et kor synger om de forsvundne sorte brude, hvorfra der kun ligger en handske tilbage i en skov med et konfettihjerne ovenpå. Hvis vi slutter ude i en fyrskov med konfetti, der vælter ud over det hele. Eller koret siger, "If we could give them voices, we would hear them say, gather all your memories, savor every day. And the bride who wore this glove, bids us all remember songs and love." Så vi slutter med Carpe Diem, som, mener jeg, undgår klichéen og banaliteten i det udsiges med et tentativt "if we could give them voices", og på en barsk og nøgtern baggrund af tab og død, som vi har set direkte i øjnene på en virkelig facon. Harrisons multimodale, senilmodernistiske hverdagspoesi, hans unikke bidrag til ældrelitteraturen, viser både tegn på liv og livsglæde, og det modsatte hos kognitivt funktionsnedsatte mennesker, og lader os opleve og forestille os en helt anden måde at være i verden på, end der, hvor vi er bundet af vores personlige erindringer, som vi skal skabe en sammenhængende livsfortælling ud fra. Der, hvor vi er ansvarlige for os selv og ikke i andres varetægt. Om det er minimalt opmuntrende eller massivt nedtrykkende, må være op til den enkelte at vurdere, men det er et grundvilkår i vores senilmoderne tilværelse. Som ægte Wordsworthianer, jeg tænker, der kunne man være stoppet, men som ægte Wordsworthianer, så har jeg det ikke godt med tvivl, altså om det er opmuntrende eller nedtrykkende. Så jeg vil slutte optimistisk der, hvor jeg startede, hos Wordsworth i 1799, men hos en lidt anden Wordsworth, der finder andet og mere end frygt ved forestillingen om alderdom. I digtet The Fountain, skrevet i 1799 og udgivet i Lyrical Ballads, anden udgave i 1800, forestiller Wordsworth sig en dialog med den fiktive skolemester Matthew, som er 72 år gammel, og som siger til den unge digter, at han, altså Matthew, med glæde mindes sin barndoms naturoplevelser, lyden af rindende vand, og at det med alderen og fremkomsten af en wiser mind, som vi alle ved, følger med alderen, med uddannelse, med forskning, med universitetsgrader og med alt muligt andet godt. Det med alderens wiser mind kan lade sig gøre og værdsætte det, som alderen lader blive tilbage, snarere end at sørge over det, som alderen tager med sig. Som den kloge Matthew sagde til den unge digter, "My eyes are dim with childish tears, my heart is idly stirred, for the same sound is in my ears, which in those days I heard. Thus fares it still in our decay, and yet the wiser mind mourns less for what age takes away than what it leaves behind." Med dette tankevækkende rim på mind og behind, siger jeg tak for jeres opmærksomhed.
Det er os, der takker for en fantastisk forelæsning.